Nå, Balle. Blev det sent i går? Ja, det må det være blevet. Da jeg kom hjem, så stod min kone i alle vinduerne. Og ikke nok med det, så var der en idiot, der havde flyttet garageporten 2 meter til venstre. Altså, den begynder at gå mig på nervene, den her sag, Krebs. Man kan jo se sådan på det. Skal man forlade denne verden, hvorfor så ikke gøre det med stil? Det er jo næsten synd, at hun ikke kan tage nogle af alle de dejlige ting med over på den anden side, hva'? Ja. Nå, Lotte, har du fundet ud af noget? Jeg har fundet ud af, at offeret havde en særdeles god smag. Her er de fineste designerting. Hun har haft råd og god tid. Død lækker. Du siger noget. Hun har helt klart shoppet for livet. Men hun har også taget sin død over det. Shoppet sig ihjel. Måske har hun fået en slags prischok. Ja, det skulle da lige være, fordi priserne er så chokerende lave. Den slags ting, de koster en formue i det land, hun kommer fra. Du har en mistanke? Nej. Nej, ikke en til. Hvad gør vi nu, lille du? Nej.